Jeg hedder Eva Andrea og ejer Get Better Now. Jeg er kognitiv coach og psykolog. Derudover anvender jeg hypnose og mindfulness. Det er en mindfulness, en visualisering, som hedder smilet. Dit indre smil. Formålet med denne visualisering er at skabe glæde for dig, og det kan hjælpe dig til at smile til verden, når du har brug for det. Under visualiseringen skal du være et sted, hvor du kan være rolig og afslappet. Du skal ikke være ude at cykle, køre bil eller lignende, når du hører denne visualisering. Det er vigtigt. Sæt dig eller læg dig nu godt til rette, så hele din krop føles behagelig, så behagelig som muligt. Du kan lukke øjnene, hvis du har lyst til det. Hvis det er mere behageligt for dig, må du gerne lade øjnene være åbne. Det bestemmer du selv. Træk nu vejret dybt, helt ned i maven. Du skal føle, hvordan din mave hæver og sænker sig. Og for hver indånding du tager, bliver du mere og mere rolig og mere afslappet. For hver indånding mærker du, hvordan roen og afslapningen vokser og vokser, bliver stærkere og stærkere. For hver indånding kan du mærke, hvordan roen og afslapningen strømmer ud i din krop, ud i alle dine muskler, ud i alle dine celler, ud i alle dine tanker. Giv roen lov til at vokse, vokse og vokse. Lad roen stille, men sikkert sprede sig. Forestil dig nu, for dit indre øje, at du kan se nogle mennesker, som smiler til dig. Det kan være dine venner, familie eller andre. Det vigtigste er, at det er nogen, som du godt kan lide. Nogen med et rigtig dejligt og behageligt smil. Forestil dig, hvordan de smiler til dig. De smiler helt op til øjnene. De smiler med store, behagelige smil, som du kender så godt. De smiler med hele deres ansigt. Og du kan mærke, hvordan deres smil smitter dig. Du får lyst til at smile tilbage. Du får lyst til at gengælde deres smil. Du kan nu mærke, hvordan dine mundvige går opad. De går opad i et stort smil. Roligt, men sikkert. Dine muskler om øjnene spænder som når du smiler. Du får lyst til at smile med hele ansigtet. Og for hver indånding du tager, bliver smilet og glæden stærkere og stærkere i dig. Smilet bliver stærkere i dit ansigt, i dit hoved og i alle dine tanker. Smilet føles rigtig behageligt. Det er dejligt at smile tilbage. Det er dejligt at smile. For hver indånding bliver smilet stærkere og stærkere i dit ansigt. Smilet bliver stærkere og stærkere i dine tanker. Lad smilet og glæden ved at smile vokse. Vokse, så det fylder hele din krop. Fra hovedet ned over halsen, ned over brystet, ned i skuldrene og armene, ned i maven, ned til hofterne, ud i benene, helt ned til dine fødder. Lad smilet og glæden vandre, strømme helt ud i dine fødder, helt ud i dine tæer, helt ud i dine hænder. Nyd smilet og glæden i hele dit ansigt, hele din krop og alle dine tanker. Nyd glæden, som smilet giver dig. Mærk, hvordan dette smil og denne glæde vokser og vokser for hver indånding du tager. Nyd, at du giver dig selv lov til at smile. Nyd denne glæde.
og at glæden vokser og vokser inde i dig. Mærk, hvordan smilet og glæden er i din krop og dine tanker, og vær sikker ved dig selv om, at glæden og tankerne også vil være der, når du vågner op for denne mindfulness-øvelse. Når du nu langsomt vender tilbage, vil du være sikker på, at du kan smile til verden, når du har behov for det. Du vil nu langsomt men sikkert vende tilbage, men vende tilbage med en fornyet energi, en glæde og et smil inde i dig. Mærk, hvordan du bliver lettere og lettere i kroppen, hvordan du får lyst til at mærke dine tæer, bevæge dem lidt, bevæge fingrene og åbne øjnene. Du er nu klar til at komme tilbage. Jeg håber, du har nydt visualiseringen og kunne mærke dit indre smil og glæde. Hvis du synes, det var en dejlig og behagelig visualisering, og måske har brug for nogle flere, eller har problemer med eksamensangst, stress, lavt selvværd eller lignende, så kan jeg hjælpe dig med at forebygge stress, eller hjælpe dig med dine præstationsproblemer. Du kan kontakte mig på mit telefonnummer 27 14 94 37, eller søg på Facebook efter mit firmanavn Get Better Now.